Rød marker. Rød og gul marker, far. Det er bare der, det hører hjemme. Så er det gode, der. Jeg det fik er ikke... Folk, jeg vi kom... er jo et eller andet side, eller hvad? Nej, vi lige her, altså her foran. Men ja, det er meningen, det er meningen, det skal være mange der folk. Der er folk, der lander ved din... Ved min? Ja, der er to, der lander der. Det er jo oh shit. Ja, det kan du godt se. Jeg er hoppet videre til næste hus. Ja, jeg har også valgt ikke at lande der. Der er en, der lander ved det grå hus lige foran os. Jeg har ikke loadet husene. Se, det er problemet. Så er svært at løbe ind i dem. Det er skidt. Det kan jeg tydeligt huske. Det var derfor, jeg undgik alle de der større byer, der med mit skød setup før. Altså, det er jo godt nok stadig rundt med min på ryggen, men... Jeg har helt glemt, hvor meget sukker der er i de her rørkaffe her. Det er nok til at få sukkershock. Det er min, den fucking hund, den der. Ja, der er også super meget lag lige nu. Nå, min, den kører der som drøm. Det er jo godt med en lille restart på spillet, tror jeg. Ja, det er jo. Ja. Ej, det er skidt. Høj, det var sgu en level 2 hjelme der, men ingen guns. Der er en, der kommer ind i mit Jeg går op i den store røde her. Jeg tror, vi er så spredt, som vi overhovedet kan blive, drenge. Høj, ja, ja, man. Oh, shit. Det var mig, der fik kill. Ah, nice. Jeg tror fandme, det var også blev skudt efter. Og jeg tænkte der bare, ja... Hvad er hus? Hvad er i det? Der var der for der hvor. Så er der nok andre. Eller har været i hvert fald. Okay, jeg har fået en suppressor, så giv mig noget våben. Kom nu. Jeg har det rigtigt. Fandt, kan han. Jeg ved ikke. Der er flere over mig. Ja, og bliver også kørt over helt vildt. Nej, de fik mig ned. Jeg fik en håndpistol. Jeg dræbte to af hans venner dog. Jeg kan ikke se en. Ej, det er for langt væk på mig, Esben, desværre. Jeg kan ikke engang nå at komme over til. Der er en oppe på anden sal, der har mistet liv. Yep. Det sure is. Det sure is. Og nu finder jeg garanteret ingenting. Nå. Ej, man, du er fandme uheldig. Der kom to mand ind efter mig. Og så er det... Og downer en forreste. Men så fordi I er på trapper, så får jeg sat flere bullets i ham, så ikke får downet den bagerste. Så det er Rambo-tiden nu, eller hvad? Ja, ja. Inden hvor meget sådan noget, der burde der være folk. Eller en i hvert fald. Altså, jeg har mistet halv liv. Den hus, jeg første hus, jeg havde trådt ind i, der kunne han gøre mig. Og en, Der er nogen nærheden af dig nu, Lasse. Der er inde i dit hus, er der en. Ja, det så jeg. Ja, det er smut. Løb over i mit hus, så skal jeg sætte. Ja, ja, er du ikke. Du er færdig. Ja. Der er to henne ved Lasse, lyder det til. Jeg venter mit. System lige fucket op. Jeg så ham lige ikke, men jeg har jo ikke noget at gøre med. Næh. Jeg fulgte lige en healerbot, eller hvad det er, en pæk, nej, en drink, en energidrink. Det der pull and drag feast der, det er godt nok lidt dårligt endnu, synes jeg. Der er nogen her. Er vi tre mange døde, eller hvad? Ja. Så må vi jo have hoppe over mig. What? Hallo. Så du ham gennem vinduet? Nej. Han løb derude. Til venstre. Løb han til venstre? Kommer. For højre til venstre, der? Ah, nej. Venstre til højre. Han løb fra venstre. Lidt mod retning, det skurer lige ud foran. Han bliver nok kørt nu. Højst sandsynligt. Og det er ud. Det er nok til venstre for dig. Og det højre for dig. Nej, jeg kan se ham. Der var mest deroppe, ja. Skyd der ham på din side. Skyd fra venstre for dig, ja. Der er sådan, at blive gået ind i huset. Eller om de sidder udenfor. Det ved jeg sgu ikke. Altså, jeg har dræbt to mand fra et hold. Så er et hold, der er nede. Det var jeg på hjælp, det er op, kunne jeg se. Jeg tror, fik du ikke ham, det var det op. Ham, der skød dig, Esben, var en, jeg ledte efter. Men han fucking gav mig det slip, og slip han efter dig. Well, der kom to mand ind samtidig, efter jeg dræbte dig, Svend. Det var han. Ja. Så var det han. En skal i gang med at loot ham. Jeg fik dræbt den ene. Shit. Helt. Han var sgu smart nok til at lægge sig. Ja. Ja, men hvis de er i gang med at loot, så looter jeg sgu da også bare. Fuck dem. Jeg tror, du vandt godt, ja.
Jan. Man er jo det her. Ja, men han er smuttet. Man er den sidste på det, man. Ej, det er sgu ligegyldigt. Jeg har loot. Jeg skal bare ned. Jeg skal bare lige finde ud af, hvor fuck det stak af hen. Her måske. Ja, men spørgsmålet er, hvor de er henne nu. Jeg tror, det er kun til at man hund. Du kan se, der står en kiste derinde. Ja, det er der, han blev lootet ham der, med spørgsmål. Der er nogen heroppe. Spørgsmålet er bare, hvor der er nogen henne. Jeg er rimelig sikker på, at det skulle være nogen her. Hvor ikke, Anna? Åbenbart ikke. Hvis jeg ikke kan se nogen heroppefra, så kan jeg... Nej, du er bare noget langt. Du kan ikke, du hjælpes op det her. Åh, oh, der er sgu nogen herovre. Det er lige god for. Jeg burde ikke tage det bare. Længe. Det er jeg. Ramte ham. Jeg fik ham fandme en gang. Mange lige når du skubber til den der. Det er to mand der. Du fik der ham og ham der, hva'? Ja, han, men det var ikke mig, der fik ham. Han kravler. Ja, jeg ser det. Ah, jeg fik ham. Det er nok, at han fandme ned. Jeg ved dem her. Det gør en bier længe af over endnu. Det er mange forskellige personer over. Det gør det. Ja, ja, men det er mange herover. Det er, ja, nemlig det, ja. Ja, jeg ramte ham. Ja, det gjorde jeg. Ja, jeg ved ikke, hvor du er han. Nej, og hans kammerat herover. Det er jeg. Længe af. I universet er jo den bier, går jeg. Præcis, man. Har du sgu nok tændt? Nej, jeg har fandme ikke. Ikke på den der måde, er der. Fuck dig. Jeg skal ikke blande dig. Nå. Jeg går over og nubber den nu. Åh, oh, shit. Ja, det gør du også bare. Jeg nubber mig selv. Det irriterer mig, jeg ikke havde en... en hvad er der? Kan du se? Nej. Jeg kan ikke se nogen. Bak ved den store røg. Okay, helt over med den anden side. Ja. Oh, men for fanden er der brug for skud efter det der? Så du vand. Ja. Jeg vil bare gerne dø, altså. Kan de da ikke snart opdage mig? Jeg vil bare lægge det til. Jamen, jeg vil da ikke dø af mig selv. Jeg er en kriger. Jeg har lidt respekt. Lidt honor skal det være. Overhovedet ikke. Giv mig nogle fucking skud. Hvis jeg tager det ene hold med mig, eller så... med glædelig en... I de tre hus, det er jo bagved den røde der. Ja, body. Jeg ved præcis, hvad jeg ved faktisk, at jeg er to holdt op, det ved jeg.
skal jeg se, om min refleks er nok til at redde min fucking røv på det her, det tror jeg sgu ikke. Ja, det bygger jeg. Ja, det bygger den. Og nu er de meget tæt over. Lidt til venstre, der hører lige ud. Nej, til højre er lige ud. Ja, ja. Der er en oppe i huset, men der er også nogen her. Jeg skal bare lige have the lay of the land. Masser af kiste. Masser af kiste. Det er en bier. Ja, det ved jeg. Han er død i ham, det. Ja, det ved jeg også godt. Men jeg ved også, det er en bag ved ham. Og for ham. Bag ved ham. Jeg er længere fremme. Ja, jeg har en idé. Tror jeg ser en. Hvem der? Der er forsvundet gevær. Jeg er sgu ikke sikker, om jeg ser en der. Jeg er sgu lidt i tvivl. Jamen det er ikke det, Jan. Det er jo ved at rigtigt. Jeg ved det sgu ikke. Det er jo ved at se, det er jo. Derovre? Ja. Nej. Nej. Det ligger måske en, der er død. Jeg hørte en. Så hvor er han? Jeg ved, at de skød et eller andet sted. Var det bare bullshit, eller hvad? Jeg kan høre en bier. Ja, det kan jeg. Nu er det bare ham her. Som undskyldning for det dårlige info. Det er til venstre for at blive skudt. Så har jeg blevet født. Oh shit! Ej, det var over i, over i huset over mod højre. Shit! Der er en back better. Det var fandme dårligt. Og ja, han der lavede den damage nok til at kunne nok to personer. Oh.